Atean. Det er sjovt, men det er. Militær disciplin. Coming up. Gruppe nummer 8 hedder De er gale, de galler. De kaster Obelix, Miraculix og Lilix fra Asterix. Hej Gud! Hej Obelix! Hvad laver du dog her? Jeg er ved at træne Lillefix til at have en bautasten til mig. Er han ikke lidt for lille til det? Gavebarn! Kender vel Obelix? Jo da, jeg kan have fået en skildebrød drik, der har barn. Goddag Obelix! Goddag Lillefix. Du kan da finde en gave til hende. Ja! Nej, Obelix, den kan du da ikke give til hende. Hvorfor ikke? Det er min fine spagse. Luk dig nogle blomster til hende. Kom, Lillefix. Nu skal du lære den bagtale.